I tabellen ses en opgørelse over aldersfordelingen blandt Folketingets medlemmer i 2011, og de er skrevet ind i forskellige intervaller hele vejen 25 til 70, og her er antallet af procentdel ud for de forskellige intervaller. Opgave A lyder: tegn en sumkurve over aldersfordelingen og bestemme kvartilsættet. For at skulle tegne en sumkurve skal vi først have endepunkterne for hver interval, det vil sige det største tal, og det er skrevet ned her, og så skal vi have den kumulerede sum, man kalder kumuleret S. Og her skal man så skrive, for at finde den kumulerede sum, skriver man cumulative sum af endepunkt, som er det vi vil finde, af procentdel. Og den giver os så her den kumulerede sum, som er alle procentdelene lagt sammen hele vejen ned, så det er derfor den ender med 100. Og nu laver vi så sumkurve ved, at vi står her, går herover i grafindtastninger, punktplot, og vores x-akse skal være endepunkt, og y-aksen skal være kumuleret sum. Kan vi altså se, at vi får et punktplot her, og nu skal vi så tegne vores startpunkt for den funktion, vi skal have lavet. Og det gør vi ved at gå herover og lave geometri punkt på x-aksen. Højreklikker koordinater og ligninger, så får vi oplyst, og det skal så ændrer vi så koordinatet til at være skære i 25,0, da 25 er den mindste alder i Folketinget. Så nu har vi altså et punkt her på 25 og hele vejen op, og nu forbinder vi så de forskellige punkter ved at gå herover geometri, punkter og linjer, linjestykke herfra, og forbinder alle punkterne. Skal vi lige sådan der. Og nu har vi altså tegnet vores sumkurve, og nu skal vi så derfor finde vores kvartilsæt, og det gør vi ved, at vi indsætter 3 funktioner. En for nedre kvartil, som så er lige med 25, det vil sige, den går over her, og en for medianen, som er 50, og det vil sige, at skæringspunkterne her vil så være værdien af nedre kvartil, median og 1,75, som så vil være øvre kvartil, så skæringspunktet her. Og går vi herover, finder skæringspunktet i punkter og linjer. Skæringspunkter vælger vi. Vores 2 skæringspunkter kommer der punkt frem, og her igen, og her igen. Højre klikker på hvert punkt, koordinater og ligninger. Får vi oplyst deres punktets eller skæringspunktets koordinat. Og dermed kan vi se, at vores nedre kvartil er 35,5, medianen er 43,6, og øvre kvartil er 54,3. Nu skal vi så finde ud af, skal vi gå videre til opgave B, som lyder: hvor mange procent af Folketingets medlemmer er mellem 57 og 67 år. Og det gør vi ved, at vi indsætter 2 punkter, hvor hver punkt har x på sumkurven, hvor hver punkt har x værdi
57 og 67. Så vi går under punkter og linjer. Punkt. Det er så vigtigt, at vi sætter det i det rigtige interval, og det skal så være mellem 55 og 60, det er så her. Og for koordinater og ligninger, ændrer den her, den skal så være 57, og her igen et punkt her, som så må være 65 og 70. For at oplyse koordinaterne og ligningerne, og så skal vi lige ændre den til 67, og vi kan altså se, at der ud for 57 er 81,7%, der er 57 eller mindre, og ud for 67 er der 97,6%, der er 67 eller mindre. Så de to værdier kan vi så minus fra hinanden heroppe i vores noter. Og det giver altså 15,9%, så det vil sige, at der er 15,9% af Folketingets medlemmer, der er mellem 57 og 67 år.